Her er en guide til, hvordan du skriver en e-mail. Først skal vi snakke om, hvordan du læser og forstår opgaven. Her ser du opgaven. Hej, jeg har hørt, at du har været på en god tur i Zoologisk Have. Hvem var du sammen med? Hvilke dyr synes du er spændende? Lærte du noget nyt i zoo? Hvorfor var det en god tur til zoo? Skriv og fortæl det hele. Mange hilsner, Frank. Hvad er situationen? Du skal svare på nogle spørgsmål om en tur, du har været på i zoo. Forstår du alle ord? Hvis der er ord, du ikke forstår, så slå dem op i ordbogen. Hvor mange spørgsmål er der? I den her opgave er der for eksempel 4 spørgsmål. Spørgsmål 1. Hvem var du sammen med? Spørgsmål 2. Hvilke dyr synes du er spændende? Spørgsmål 3. Lærte du noget nyt i zoo? Spørgsmål 4. Hvorfor var det en god tur til zoo? Hvilke tider skal du bruge i dit svar? Spørgsmål 1. Her skal du bruge datid. Hvem var du sammen med? Spørgsmål 2. Her skal du bruge nutid. Hvilke dyr synes du er spændende? Spørgsmål 3. Her skal du bruge datid. Lærte du noget nyt? Spørgsmål 4. Her skal du bruge datid. Hvorfor var det en god tur? Du skal altså både skrive i datid og i nutid. Hvem skriver du svaret til? En eller flere personer? Her skriver du svar til Frank. Det er én person. Før du skriver e-mailen, tænker du over, hvad du vil skrive, og du skriver noter til de 4 spørgsmål. Spørgsmål 1. Hvem var du sammen med? Min kæreste. Min datter. Mine 2 søskende. Hvilke dyr synes du er spændende? Tigere, løver, giraffer og elefanter. Spørgsmål 3. Lærte du noget nyt i zoo? Elefanter. Meget mad. Spørgsmål 4. Hvorfor var det en god tur til zoo? Vejret godt. Sammen med min familie. Her ser du en skabelon til en e-mail. Til venstre kan du se strukturen. Til højre kan du se eksempler på gode ord og sætninger, du kan bruge, når du skriver din e-mail. Nu skal du skrive e-mailen. Først skriver du en starthilsen. Du kan for eksempel bruge den samme starthilsen, som du kan læse i opgaven. Hej Frank.
Så skal du skrive en indledning. Du skriver for eksempel: Tak for din e-mail. Ja, det er rigtigt, at jeg havde en god tur i Zoo. Så skal du svare på de 4 spørgsmål i e-mailen. Første spørgsmål er: Hvem var du sammen med? Du svarer: Jeg var i Zoo i lørdags fra klokken 10 til klokken 13 sammen med min kæreste, min datter og mine 2 søskende. Andet spørgsmål er: Hvilke dyr synes du er spændende? Du svarer: Jeg synes, at tigre, løver, giraffer og elefanter er spændende, men specielt elefanter, fordi de er så store og fascinerende. Tredje spørgsmål er: Lærte du noget nyt i Zoo? Du svarer: Ja, jeg lærte mange nye ting i Zoo. Jeg lærte for eksempel, at elefanter spiser rigtig meget mad hver dag. Fjerde spørgsmål er: Hvorfor var det en god tur til Zoo? Du svarer: Det var en god tur til Zoo, fordi vejret var godt, og jeg var sammen med min familie. Vi spiste også en lækker sandwich og drak sodavand til frokost. Til sidst kan du skrive lidt ekstra. Jeg vil meget gerne i Zoo igen en dag. Vil du med? Så skal du skrive en afslutning. Jeg håber, vi ses snart. Til sidst skal du skrive en sluthilsen. Mange hilsner, Peter. Nu skal du tjekke din e-mail. Det vigtigste er at tjekke, om alle spørgsmål fra opgaven er besvaret. Bagefter kan du tjekke, at der er subjekt og verbum i alle sætninger. Tjek også, om du bruger den rigtige tid, for eksempel nutid, datid eller før nutid. Brug din ordbog til at tjekke stavning for de ord, hvor du er usikker. Til sidst er det en god idé at læse hele din e-mail igennem, hvis du har tid, flere gange. God arbejdslyst.